Er du forældre i... for satan, mand. Og har du måske en drøm omkring at kunne udskyde... For helvede, hvad siger du? Lad os se, hvor den kører. Fuck. Er du forældre i en måske 0., 1. eller 2. klasse, og måske allerede nu går lidt med de der bekymringstanker omkring den kommende sådan indrulning af smartphones, som der plejer at ske omkring 3. og 4. klasse, hvor det går sådan, så går det forholdsvis hurtigt derfra. Og har du måske et ønske om at forsøge at udskyde introduktionen af smartphonen i klassen, sådan i hvert fald lige et lidt længere end det her. Du er nok helt sikkert ikke den eneste i klassen, der har det på den måde. Der er garanteret mange forældre, der har det på nøjagtig samme måde, men er faktisk i tvivl om, hvordan de kan gøre. Derudover så er der også en anden ting, som spiller meget ind, det er, at for at man virkelig kan udskyde smartphonen i en længere periode, så kræver det, at der er ofte mange forældre, der er med på den. Der skal ikke mange smartphones til i en klasse, før at resten af klassen vil opleve og plage om også at få en smartphone. Så jeg vil mene, den absolut vigtigste ting, hvis man gerne vil udskyde smartphonen så lang tid som muligt, det er at få så mange som overhovedet muligt med i klassen på det. Det skal ikke være sådan, at man skal udskamme nogen for ikke at være med, men simpelthen bare gøre det så sindssygt attraktivt at være med til at udskyde smartphonen, at det virker som det fornuftige valg at gøre det. Og det mener vi, at man kan komme op på den her meget høje procentdel af en forældregruppe og en klasse ved at gøre det med dumbphones. Fordi det tilbyder en fungerbar kommunikationsmetode. For mange forældre så er det første ønske jo om at give deres barn en telefon, det er jo faktisk bare at kunne komme i kommunikation med sit eget barn, hvilket er et sindssygt fair ønske. Og det kan man jo godt med de her telefoner. Så i hvert fald det første behov kan sagtens løses med en minimalistisk simpel telefon. Derfor så har vi lavet det her familie-forældresæt, som fungerer på den måde, at forældre kan gå sammen om at lave en bestilling af dumbphones, og så får de dem til en meget lav pris. Det vi kan lige nu, det er, at vi kan sælge dem til 150 kroner stykket. Det er ikke lige den her model, men det er en, der ligner meget. Og det er altså det er en del under den pris, som de ellers ville kunne få andre steder. What? Hvorfor giver det mening for dig at forsøge at gøre det med såkaldte dumbphones, i stedet for at forsøge at gøre det uden at have nogen form for telefon? Der er flere forskellige årsager. Nummer 1, det er, at dumbphonen og den minimalistiske telefon, den giver et fungerbart kommunikationsmiddel. Den løser det sådan essentielle kommunikationsbehov, som der er mange forældre, der har i forhold til at give deres barn den første telefon. Jeg vil komme med et par grunde til, hvorfor giver det her mening som en god måde at udskyde smartphonen på i 1 år, i 2, 3, 4, 5, måske længere. Nummer 1, det er en måde, hvor I kan få en større procentdel af børnene i klassen med på. Det er den aller vigtigste årsag til, at det her at det er en god måde at udskyde smartphonen på. Nummer 2 årsag, det er, at I vil kunne imødekomme forældres reelle ønske om at kunne komme i kommunikation med sit eget barn, hvilket er jo det meget fair ønske, at man vil det. Og for mange forældre, så er det årsagen til, at de giver deres barn den første smartphone. På den her måde, der giver I barnet og forældrene en måde at kunne ringe frem og tilbage til hinanden. Og derudover, så giver I faktisk også børnene en rigtig god måde, at de kan ringe til hinanden på. Nummer 3. Ved at gøre det på den her måde, så gør I det væsentligt mere realistisk, at I kan holde den her udskydelse af smartphonen i lidt længere tid, end hvis I bare havde forsøgt at holde udskydelsen uden at have et alternativ. Fordi når der er en større procentdel af klassen, der har de her såkaldte dumbphones, så vil I opleve højst sandsynligt, at hverdagen kommunikationsmæssigt fungerer. Og på den måde, så vil det blive tydeligt,
at måske kan man faktisk godt holde det her lige et år mere, og lige et år mere, så I kan se det an ligesom løbende. Ved at gøre det på den her måde, der vil I sikre jer, at alle børn i klassen, at de har den samme telefon, og der er ikke den store logistik for jer, fordi vi har sørget for at vælge for jer. Det er kun den her telefon, som I kan købe nu her. Så der er ikke noget, der er ikke nogen risiko for, at der er nogen, der vil få den der seje telefon, som kan tage et billede og måske flipper, og så er der nogen, der får den lidt kedelige morfars gamle telefon. På den her måde, så sikrer I, at alle børnene får den samme telefon. I hvert fald alle de forældre, der er klar på at være med i det her. Et spørgsmål, som der ofte bliver stillet, det er, hvad gør vi, hvis det ikke er alle forældrene, der er med på det? Sådan vil det jo altid være, at det ikke er alle forældrene, der er klar på det her. Og det er helt okay. Der skal ikke være nogen tvang, der skal ikke være nogen skam omkring det. Vi prøver sådan set bare at gøre det så attraktivt som muligt, så man kan få så mange med som muligt. Fordi det vil gøre det federe for alle andre, og det vil gøre, at det kunne fungere. Hvad gør I herfra, hvis I synes, det lyder fedt det her? Så gå ind på det her link. Jeg prøver at smide det her op. Så gør det. Skriv til os. Tjek det på linket. Og så vil vi enormt gerne hjælpe jer med at få det her introduceret for de andre forældre. Vi prøver at gøre det så nemt for jer som overhovedet muligt. Dels at dele det med de andre forældre. Og på den måde fortælle, hvorfor det er en attraktiv måde at starte det op på. Og så for det andet at lave en fælles bestilling. Vi forsøger at gøre det så nemt og sådan simpelt som overhovedet muligt. Buongiorno. Ja.